Hej alle sammen. I dag vil mig og smukke Danielle lave en lille bilhjul-challenge. Og dem her har vi købt i Candy Cloud for. Ja. Og det går ud på, at man ikke skal spytte ud. Og den, der har spyttet flest ud, har tabt. Og så ser vi, hvem der har spyttet flest ud. Men den første, vi skal tage, er blåbær eller tandpasta. Er du klar? Ja. Skål. 3, 2, 1. Tandpasta. Ja. Du kan ikke lide tandpasta. Nej. Jeg kan godt lide den. Den smager godt. Jeg er ikke sulten. Jeg er ikke sulten. Nej. Og jeg kan ikke sluge den. Så. Sådan. Yes. Nu. Det er jeg sulten. Og hvad er det andet? Det næste er lyslået græs og citron eller lime. Okay, 3, 2, 1. Lime smager godt. Ja, jeg vil også lime. Det gør jeg. Det var ved at tykke. Ja. Okay. Og den næste er rådne eller popcorn. Ja, den ser sådan her ud. Med sådan nogle gule pletter. Ja. Nå. Okay, 3, 2, 1, nu. Jeg kunne ikke have den i munden. Nej, det kunne jeg heller ikke. Den kan vel mig sidde. Ej, jeg nåede næsten ikke at tygge den. Ja, jeg tog den. Den kunne vi så ikke få ned. Ja. Den næste er baby vådservietter eller købesløb. Okay, 3, 2, 1. Kokosnød? Nej. Jeg ved ikke, hvad den smager. Den smager sæbe. Står i det. Hvor mange koldt siger, den smager sæbe. Den ikke smager kokosnød. Jeg tog fast i tænderne på den. Der ligger noget papir her. Okay. Indtil videre har vi kun spillet en ud der. Okay. Det næste er Tutti Frutti eller stinkende sukker. Okay. 3, 2, 1. Nej. Nå. Jeg ved, hvordan den smager. Den smager begge ting blandet sammen. Ej, du skal ikke sænke den med vand hele tiden. Men det er, jeg har lige sænket den. Åbn munden. Op med tungen. Op med tungen. Du har ikke slugt den, vel? Jo. Det smager godt. Nej, jeg kan slet ikke tage den der. Kan Nå. Okay. Den her Det er enten... bussemænd eller saftige pærer. Jeg håber virkelig, jeg får Pærer. Hey, nu smadrer du med din hund. Okay, 3, 2, 1. Vælg. Nej, det er noget, man ikke skal lugte. Det kan man. Jeg er tabt. Pærsen er dårlig. Ja. Jeg vil have brække mig. Jeg bryder mig ikke om pære. Nej. Det kan godt være, det var pære. Jeg kan ikke lide den. Var din pære? Nej. Det var min. Jeg havde pære. Okay, den næste er
Fasten eller bræk? Nej. Okay. Ej, hvorfor skal de drukke så meget til sidst? Ej. Så er det 3, 2, 1. Yeah! Okay. Jeg fik færdig. Hvad fik du? Nej. Er du ved at brække dig? Nej. Jeg synes faktisk, pæren var værre. Ja. Nej. Du brækker det her. Okay. Den sidste. Okay. Den sidste er chokoladepudding eller hundemad. Chokoladepudding. Nej. Okay. 3, 2, 1. Ej, hvor er jeg glad for, at jeg prøvede for chokolade. Hvad var det overhovedet? Det er helt fedt. Det bliver hummer. Ja. Hummer. Men du har spyttet den ud. Du må ikke bare tage den op. Nej, jeg vidste ikke, hvad det var. Nå. Jeg vidste ikke, hvad det var. Ja, men nu er vi færdige. Der er ikke mere. Desværre. Og det står sgu 2-1 til Helena vandt. Jeg tabte. Jeg spillede 3 ud. Nå. Ja. I kan købe dem her i... hvor var det, man købte den henne? Candy Cloud. Candy Cloud. Og I kan Hvis også I, købe dem der. Total også. Ja, i Candy Cloud, hvis I nu vil have sådan nogle her. Så, ja, skal jeg bare sige hej? Ja. Og tak fordi I så med, og vi ses Nå, i næste video. Hej!